Brugeren modtager en pakke, som indeholder en iPhone til streaming af data, en måleenhed og en vejledning. Applikationen på iPhone byder velkommen, hvorefter man angiver 3 daglige tidspunkter for interaktionen. Herefter besvares et spørgeskema, som har til formål at kategorisere testpersonerne. iPhone minder med en timer testpersonen om at anbringe måleenheden. Måleenheden sender data til iPhone, som streamer direkte til serveren på Kaspergaard. I løbet af arbejdsdagen modtager testpersonen spørgsmål eller opgaver, som skemalægger sindstilstanden til sammenligning med de fysiske målinger.